Kerteminde Ældreråd holdt i april måned tre borgermøder, hvor emnet var demens og alkohol. MLTV viser mødet, som det foregik i Hans Tausen-centret, og vil på et senere tidspunkt vise mødet fra Munkebo. Holger Madsen var til møde. Ældrerådet holder. Der er jo så to mere, henholdt i Kerteminde og i Munkebo. Og udover velkommen, så skulle jeg hilse fra Bjarne, vores formand, nye formand, og bare hilse. For han kommer ikke i dag. Eller kunne ikke komme i dag. Og ellers har vi alle sammen fået et program, og det håber jeg, I har set igennem, at der er tre punkter. Der er så demens, der hvor vi har demenskoordinator Susanne Eriksen fortæller om demens osv. Men så er kaffen rykket op, således at den kommer efter sangen. Det er sådan en lille praktisk ændring, der er foretaget. Og så rykker vi det hele lidt dernede af. Og så er der alkoholprojektet. Og jeg tror, det er, som Claus siger, ved Lisbeth Rasmussen. Og så til sidst, den sidste halve time, og den bliver helt fastholdt til Marianne Rasmussen. Det er direktøren for afdelingen, at vi holder øver under alle sammen her. Og Marianne Marcon og Bente Funi. Og så bliver der lidt med en støvsuger, der står derhen også, og så videre. Men forløbig starter vi med sangen, og derefter kaffen. Nu vil jeg glemme rent, at det var vinter. Nu vil jeg gå og købe hyacinter og bringe dem til en, som jeg har kær. Udgøtte af de hvide og de blå. Udgøtte af de smukkeste, hun så. Det er i dag et vær. Og solen skinner, over mig svæver lut og lyse minder. Dem tager jeg med til dem, jeg tænker på. Og de kom svævende i ring og rad. Hun gik imellem dem og var så glad. Det er i dag et solskin uden mage. Og jeg har solskin nok til mange dage. Og jeg må kysse hvert et lille blad. Hun kyssede dem alle hver især. Hun bragte dem til den hun havde kær. Min ven, her kommer jeg med hyacinter. Min ven, nu glemmer vi, at det var vinter. Det er i dag et vejr, et solskinsvejr. Ja, og så går vi i gang med kaffen. Og Susanne Eriksen vil, har jeg forstået, lige noget under kaffen. Ja. Man skal lige have kaffe også. Men det var fordi, jeg synes, jeg har så meget at fortælle, så sådan en halv time, det synes jeg. Det var, så jeg tænkte, hvis... Du har jo så også til disposition. Så vil jeg jo bare starte lige så stille. Og som sagt, så er jeg jo meget glad for, at I har sat demens på programmet. Og tak fordi jeg måtte komme. Jeg hedder Susanne Eriksen og er demenskoordinator. En, to, tre, kan I høre? Jeg kan godt. Men gud, du kan tage den af. Det er næsten det. Så er jeg fri. Ja.
Jamen, som sagt, så er jeg demenskoordinator i Kerteminde Kommune, og det er jeg sammen med to kolleger. En pige, der hedder Annette Lund Søge og Kirsten Trevation. Og vi deler den funktion, og vi har til huse på Fjordly, men dækker hele kommunen. Vi har delt det sådan imellem os, at jeg primært kører Munkebo, Holmen og dele af Kerteminde. Og Annette, hun kører Langeskov, Rynkeby, Revninge og dele af Kerteminde. Og Kirsten, hun er sådan lidt all round og tager og afløser os, eller tager fat der, hvor hvis ikke lige, at vi har mulighed for at starte et nyt forløb op. Åh, hold op, det har jeg ikke set. Jeg blev bedt om at snakke sådan lidt om, jamen demens, hvad er demens? Og fortælle lidt kort og klart om fakta omkring demens. Og jeg har prøvet at lave sådan nogle overheads her. Og først og fremmest, jeg har ikke rigtig kunne få den skarp, og jeg håber, at I kan se den, selvom der er det ovenlys, der nu er. Demens, ja, hvad er demens? Demens, det er en sygdom i hjernen. For år tilbage, der var det sådan meget almindeligt, at vi sagde, demens, vi bliver alle sammen demente, bare vi bliver gamle nok. Og demens, det er ligesom en del af alderdommen, eller det at blive ældre. Men det er det ikke. Demens, det er en sygdom. Og demens, det er også en fremadskridende sygdom, som udvikler sig over år. Og det er jo meget forskelligt fra den ene demenssygdom til den anden, hvor mange år sådan en udvikler sig over. Men det er jo også på den måde, at demens det adskiller sig fra for eksempel en hjerneskade, hvor man ved, at en hjerneskade, det er måske en blodprop eller en hjerneblødning, som så, hvor man bliver skadet, og så skulle man gerne finde et stabilt niveau derfra, og så starte med noget genoptræning og arbejde videre fremad. Der er demens sådan, at den udvikler sig i en negativ retning selvfølgelig. Demens, det er fællesbetegnelsen for nogle symptomer fra cirka 200 forskellige sygdomme. De mest forekommende demenssygdomme, det er dem, som vi kender som Alzheimers sygdom, frontotemporal demens, Lewy body demens, vaskulær demens, som også er den form for demens, man kalder blodpropsdemens. Og ikke mindst også alkoholrelateret demens. Men i cirka 60% af tilfældene, der er tale om Alzheimers demens. Og nyere optællinger og undersøgelser, de viser, at der i Danmark lever mere end 85.000 danskere, der har en demenssygdom. Og når der så er så mange, der har en demenssygdom, så er der faktisk 400.000 danskere, der er i nærmeste familie eller pårørende til en, der har en demens. Og et eller andet sted, så vil vi være rigtig mange, og også nogle af os her, som er bekendt med at have haft demens inde på livet, enten ved ægtefælle, en mor og far, noget familiemedlem, eller selv have været pårørende som datter eller søn af en, der har haft en demenssygdom. Der er undersøgelser, der viser, at pårørende faktisk bruger op til i gennemsnit 6 timer om dagen på at pleje en dement derhjemme. Og man siger, at de totale omkostninger ved ved demens, det antages til at være 9,5 til 15 milliarder kroner om året. Ja, det er jo mange penge, kan man sige. Åh,
Og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, om jeg fik sagt til, men I må endelig bare, har I nogle spørgsmål, så rækker I bare hånden op. Så prøver jeg at besvare dem undervejs. Demens, det betyder, at hjernen den svækkes ved for eksempel, at hukommelsen og koncentrationen svækker. Der er mange, når man snakker demens, så tænker de, at så husker man ikke så godt. Men det er jo ikke kun hukommelsen, demens den går ind og påvirker. Det kan også være evnen til at varetage praktiske gøremål, der påvirkes. Og det kan være evnen til at orientere sig i et ellers velkendt miljø, for eksempel i eget hjem. Det kan også være evnen til at kommunikere, der påvirkes. Og det kan være evnen til at læse, skrive eller regne. Men også personligheden kan blive påvirket. Sådan som og humøret og adfærden kan forandres. Og demens påvirker os som mennesker. Men sygdommen den udvikler sig forskelligt fra person til person. Og det er meget vigtigt for mig at sige det her, fordi hvis man har kendt en, der havde demens, så er det ikke ensbetydende med, at hvis man selv får sygdommen, at man bliver ligesom den person. For det er meget, meget forskelligt, hvordan sygdommen den udvikler sig. Og der er ikke to forløb, der er ens. Og demens er ikke afligt betinget. Der er nogen sygdomme, hvor det er, altså demenssygdomme, sådan en som Huntington's chorea, men den er jo meget sjældent. Så man siger, generelt så er demens ikke afligt betinget. Ja. Men som jeg sagde før, så kan man jo se det, at nogle af de første symptomer kan blandt andet være, at hukommelsen den påvirkes, og koncentrationsevnen den påvirkes. Det er normalt, at vi glemmer en aftale. Og det er også normalt, hvis vi glemmer for eksempel, at vi har skænket en kop kaffe, og så fuldstændig glemmer alt om, at der står den. Det tror jeg, vi alle sammen vi har prøvet. og så kan man godt blive sådan, ej, nu er jeg vel ikke ved at være dement. Nej, det er ikke på den måde. Mennesker med demens, de glemmer ofte ting, og kommer slet ikke i tanke om dem igen. Og nu vil jeg komme med et eksempel, og der kan I se, nu har jeg glemt, hvad det var for et eksempel, jeg kom med. Det kommer nok. Hej, jeg vil lige spørge. Ja. Jamen, så behøver jeg ikke være nervøs, for den anden dag, der fandt I mine briller inde i køleskabet. Ja. Det kommer jeg jo så. Det kommer jeg jo lige om lidt. Om hvor nervøs du skal være på det. Og hvad var der på siden af? Ja, det vil jeg ikke sige. Men jeg vil sige, at jeg kommer gerne på besøg. Jeg briller inde i køleskabet. Ja. Men man ser også ved demens, at man har besvær med at udføre ellers velkendte opgaver. I travlheden, der kan vi alle sammen komme til for eksempel at servere middag for familien. Det har jeg i hvert fald prøvet derhjemme. Og så glem alt om, at salaten den står i køleskabet. Men et menneske med demens kan pludselig få svært ved at huske, hvordan man laver kaffe for eksempel. Husk sådan en hverdagsting, som man har gjort 1000 gange, hvor man pludselig kan stå, hov, hvad er det nu, jeg skal? Og ved det, må man også sige, at der er jo mange ting, man egentlig skal, når man skal lave kaffe. Det skal helst foregå i nogenlunde samme rækkefølge. Mange gange, når jeg tager ud på besøg, så vil den, jeg nu kommer og besøge, vil gerne give mig en kop kaffe, og det siger jeg gerne ja tak til. Også fordi, der er rigtig mange observationer i det, og se, om de kan lave en kop kaffe. Jeg vil sige, at rigtig mange af de hjem, jeg kommer, der slipper de nemt om ved det ved at bruge næstkaffen. Det er trods alt lidt nemmere at sætte vand over i en elkedel, og så sætte kaffen på bordet, så kan man selv dosere, hvor stærk man vil have den. Men det kan også være sådan noget som vaskemaskinen, for eksempel, der kan drille. Man har vasket tøj 1000 vis af gange, men når man så kommer til det, så lige pludselig, hov,
Hvordan er det nu egentlig, at jeg gør det? Det kan også være det at tage tøj på. At man får det taget på i forkert rækkefølge. Eller at det bliver uoverskueligt. Bare det, jeg skal hen og finde tøjet frem. For i hvad skab er det nu, det ligger? Og hvordan er det nu, at hvor er det nu, jeg finder tingene? Ja. Problemer med at kommunikere. Vi kender jo alle sammen det her med, at vi står og snakker, og så glemmer vi for eksempel lige navnet på den, vi snakker, eller vi beskriver. Vi kender også, at man går, og i hvert forbindelse var det nu lige, det er et problem med at kommunikere. Men med demens, der glemmer man helt enkle ord, og derfor kan sætningerne komme til at virke helt forkerte. Der er også nogen, som har både det, der hedder impressiv og ekspressiv afasi, altså at de ikke selv kan udtrykke sig, ikke kan få sagt tingene rigtigt, men samtidig kan de også have svært ved at forstå, hvad det er, der bliver sagt. Ja. Med demens, der ser man også manglende orientering i tid og sted. Hvilken dato er det nu, der er i dag? Det kan vi da alle sammen godt komme til at glemme. Det kan jeg i hvert fald. Og hvad var det nu, jeg skulle, da jeg gik? Hvad var det, jeg gik efter? Det tror jeg også, vi alle sammen kender som en almindelig dagsdag. At man kommer afsted og pludselig står hård. Hvad var det nu egentlig, jeg skulle her? Men mennesker med demens, de kan fare vild i deres eget kvarter, uden at vide, hvor de er, eller hvordan de skal finde hjem. Jeg har et lille eksempel her fra ikke så lang tid siden, der holdt jeg i lyskrydset op ved borgmester Hansens vej. Og kunne der se en af dem, som jeg plejer at komme hos, der sådan gik rundt og rundt og rundt i den her, i det her lyskryds. Og hun havde rigtig svært ved at finde, hvor er det nu, jeg skal hen for at finde hjem. Nu ved jeg, at hun har en GPS på sig, så jeg var egentlig sådan meget tryg, og jeg kunne også se, jamen der gik ikke så lang tid, så nå, det er her. Og så kom hun hen og fandt det rette sted. Dårlig eller nedsat dømmekraft. Man kan blive så opslugt, at man glemmer den verden, der er omkring en. Mennesker med demens, de kan helt glemme, hvad det er, de skal, eller hvor de er. De kan også have svært ved at bedømme afstand og hastighed. Og det kan jo selvfølgelig påvirke en reaktion til. Og her der tænker jeg jo selvfølgelig bil blandt andet. Jeg har før haft snakket lidt i en forbindelse omkring demens og kørekort. Og det der med reaktionsevnen, det er i hvert fald vigtigt, at den er i behold, når man kører bil. Problemer med at tænke abstrakt. Vi kender alle sammen, det kan være svært at få bankkontoens salto til at stemme overens med det, vi egentlig synes, der skulle stå på. Men mennesker med demens, de kan helt glemme tallenes betydning. Jeg kom også hos en dame, som her ikke for ret lang tid siden, hun spurgte Susanne, kan du ikke gå med mig i banken? Og jeg spurgte sådan lidt mere ind til, men hvad er det, det drejer sig om? Og det, der egentlig kom frem til, det var, at hun kunne ikke tallene mere. Hun kunne lige så godt komme op til disken og bede om at få 25 kroner, som hun kunne bede om at få 2.500. Så det der med at forstå, hvad er det pengeslærende, hvordan skal jeg gribe det an? Det giver så også mig et billede af, at det er rigtig svært for hende at handle, fordi hvad er det beløb, hun nu skal betale for de varer? Hun kan ikke finde ud af at give penge ved kassen, hun kan heller ikke finde ud af at få pengene tilbage rigtigt, eller finde ud af, om det er rigtigt. Så på den måde kan det også vise sig.
Og det her med at få tingene forlagt forkerte steder. Jeg kom til en mand på et tidspunkt, der var pårørende til en dame, der havde haft Alzheimer i nogle år. Og så siger han, så ved du hvad, Susanne, nu er jeg kommet i ledelsen, siger han så. Så er du kommet i ledelsen, hvordan kan det være? Jo, siger han, for jeg leder efter tingene, fordi tingene bliver forlagt alle mulige steder. Og netop det her med at få lagt tingene, vi kender alle sammen, hvor er det nu lige, vi har lagt vores penge på? Eller hvor er det nu lige, vi har lagt? Men som regel, så finder vi dem steder, der er logisk. Ved demens, så ser man jo netop det, når du nu siger, at du finder brillerne i køleskabet. Der ser man jo tit, at tingene bliver lagt ulogiske steder. Skoene bliver sat i køleskabet, katten bliver lukket ind i køleskabet. Jeg har mange eksempler. Manden, jeg snakkede med her, han fortalte, at han ledte simpelthen, han vidste, at han havde lige købt en ny pakke smør. Og han ledte, og han fandt den i opvaskemaskinen. Så de der ting, at tingene bliver lagt meget, meget ulogiske steder, så må man også lige have en lille alarmklokke, der ringer. Så noget sammen, hvis folk de sidder og taler sammen, og så der er et eller andet navn, det kan være på en sportsmand, det kan være en skuespiller, og hvad, og man sidder og siger, ja, jamen jeg kan sørme ikke huske det. Og så går der en eller anden tidsrum, mere kort eller lang tid, så var den der. Ja. Er det begyndende et eller andet? Eller? Nej, det er ganske normalt. Ja. Den hørte jeg en forklaring i radioen af en hjerneforsker. Jeg sagde det der med, at man ikke kunne huske, og det var ikke fordi man var blevet ældre. Men vi led af det samme som en gammel computer. Når, ligesom de unge, de har ikke så meget fyldt på harddisken. Vi har fyldt på i mange af os jo 60-70 år, og der bliver ved med lager, og så er det ikke altid det, man lige skal bruge, det ligger øverst. Så det går lige lidt tid, inden man når ned i bunken, og det ved jeg også, når min gamle computer, den står og tykker og siger, og så jeg går ud og drikker kaffe og går en tur i byen, og når jeg så kommer hjem, så står der sgu, hvad den vil fortælle mig. Den skal bare bruge lidt tid til det, og det er det samme, vi andre skal, og det er ikke. Det er simpelthen fordi, vi ved for meget. Jeg plejer nemlig også at bruge den, at vores skuffer, de er fyldt op. Altså, vi har en masse skuffer oppe i hjernen, og de skuffer, de er fyldt. Og inden vi finder den rette skuffe, og vi finder ned i det, og finder det rette papir, der går der lidt længere tid. Så det er jo lidt det samme. Det er det samme, ja. Det er jo bare lidt moderniseret. Ja, der moderniseret. Lige præcis. I nogle demensforløb, der ser man også, at der sker forandringer i humøret. Vi skifter alle sammen humør af og til. Nogle gange er vi glade, nogle gange er vi triste. Det er meget normalt. Men mennesker med demens, med nogle former for demens, kan godt ændre deres humør meget hurtigt og spontant. Så bedst, at man sidder og hygger sig og har haft et lille kortspil og synes, at det her det var måske meget hyggeligt, så kan de godt vende rundt og måske blive vrede eller triste eller på en eller anden måde ændre humøret. Aggressive. Nogen bliver aggressive, ja. Men som ofte så er det jo fordi, at de ikke forstår, hvad der sker omkring dem. At det er jo en naturlig reaktion. Ændringer i personligheden. Når man bliver ældre, så ændrer man sin syn på mange ting. Og det er jo også en naturlig ting, som du siger, vi bliver mere erfarne, vi bliver klogere med årene. Mennesker med demens, nu skal vi se, hvor det er nok til her. Mennesker med demens, de bliver lettere selvfølgelig forvirret, fordi de ikke kan finde ud af tingene, eller finde ud af det, som de er i gang med, eller i det rum, de er. Og kan derved også lettere blive aggressive, og blive udadreagerende, eller blive mistænksomme. Kan ikke finde deres punkt. Nu er den væk igen. Der må være nogen, der har stjålet den. Der må være nogen, der har taget den. Eller andre eksempler. Det oplever vi. Det ser vi tit.
Vi ser også, at der er mange, som får det sådan, at de mangler initiativ til at gå i gang med ting. Og det er jo et eller andet sted ganske naturligt, fordi når verden den er så kompliceret, så er det svært at tage initiativ til at gøre nogle ting. Hvis verden den er, hvis det er svært for mig at tage tøj på, jamen, så er det svært at få sig taget sammen til at sætte sig op eller komme i gang med at få tøj på, for eksempel. Så derfor er der mange, der mangler initiativ. Men initiativet kan også skyldes, at der er rigtig mange, når man har en demenssygdom, hvor der sker nogle forandringer i hjernen, at man bliver mere disponeret for at få en depression. Og ved en depression, der ser man også en af symptomerne som mangel på initiativ til gøremål. Ja. Nu må I jo bare spørge. Fordi ellers så vil jeg sådan gå lidt tilbage, eller videre til omkring Demens i Kerteminde, Demens i Kerteminde Kommune. Hvor mange demente har vi i Kerteminde Kommune? Er der nogen, der tør komme med et skud? Ja, vi er mange. Vi er mange. Omkring 22.000. Omkring 22.000? Ah! Det var måske lige overkanten. Der er 200.000 demente cirka i Region Syddanmark. Ja. Så det giver jo også sådan. Hvor mange er der i hele Danmark? 85.000, regner man med. Så 150. Hvad siger du? Så 850 i Kerteminde. Ja, ej, ikke så mange. Altså jeg vil sige, vi har, min kollega og jeg, vi har kendskab til 228. Men vi mærker jo også, at det er stærkt stigende, og det er jo blandt andet, tror jeg, selvfølgelig den demografiske model, der er stigende. Der bliver flere og flere ældre, der bliver flere og flere, der bliver over de der 80, 85, 90-årige. Og det er jo selvfølgelig også i den alder, at man ser flest med demens. Men 228 har vi kendskab til nu. Og vi har jo ikke kendskab til alle, fordi der er mange, der siger, eller nogen, der siger, jeg er ikke interesseret i at blive udredt for mine hukommelsesproblemer, eller jeg er ikke interesseret i at blive udredt for, hvorfor jeg ikke har initiativ til at komme i gang med tingene. Jeg er ikke interesseret i at blive udredt for, hvorfor jeg ikke kan finde ud af at lave kaffe, eller min hverdag, den pludselig er svær. Men dem, vi sådan har kendskab til, de er enten udredt ved egen læge, eller også så er de, eller også har de klare demenssymptomer og er under udredning. Ja. Og det der med udredning, det er jo en rigtig, rigtig vigtig ting, fordi at der kan jo gøres noget. For eksempel har man den demensform, som jeg sagde før, multi-infarkt-demens, eller demens som følge af små blodpropper, så er det rigtig vigtigt, at man får fundet ud af, skal man have lidt kolesterolsænkende, hvordan ligger ens kolesterol, hvordan ligger ens blodtryk, er man ellers i risiko, har man tendens til noget hjerteflimmer eller nogle andre ting, der kan gøre, at de her små blodpropper de, går til hjernen. Så det er rigtig vigtigt at komme til lægen og måske rutinemæssigt en gang om året få lavet sådan et tjek. Ja. Men også sådan en sygdom som Alzheimers demens, der har man jo rigtig, rigtig gode erfaringer med medicinsk behandling. Ikke at det er medicinsk behandling, der kan gå ind og helbrede sygdommen, for det kan den ikke. Men den kan gå ind og udskyde symptomerne i nogle år frem. Og det kan jo være med til at gøre, at man får en større livskvalitet, og på den måde en bedre hverdag i længere tid. Og kan forblive hjemme i eget hjem, hvad de fleste jo ønsker rigtig, rigtig højt. Og kan forblive hjemme så lang tid som overhovedet muligt. Susanne? Ja? Jeg vil lige sige omkring det med at gå til lægen og blive undersøgt. Det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Marianne og jeg var på besøg i et hjem, hvor det så var den anden vej, at man var
var blevet konstateret konfus og faktisk dement, og kom havnet på afdeling P, hvor man så efterfølgende fandt ud af, at det var en dehydrering, og hendes, ja, lige præcis. Så derfor kan man sige, at det er også noget, der kan gå den anden, altså den anden vej. Nu kommer du mig nemlig lidt i forkøbet. Okay, undskyld. Ja, okay, ja. At på et tidspunkt, der kom jeg hos en mand, som var konfus, og han kunne ikke finde vej, og han, konen sagde, ej, han har bare ændret sig, og det er bare gået stærkt inden for det sidste halve år. Og han får, vi starter sådan en demensudredning op, og blodprøverne var fine. Så kom han til en scanning, som jo også ligger i det her udredningsarbejde, at man bliver scannet. Og der, der fandt man, at han havde forhøjet tryk i hjernen. Han havde væske i hjernen, og han kom ud og fik lavet noget drænage af det, hvilket gjorde, at han kom til at fungere fuldstændig normalt. Ja. Og der er altså også andre eksempler på, at der kan være nogle ting. Det kan også være, at man har forhøjet stofskifte for eksempel, eller stofskiftetal, der ikke er reguleret, og man bliver konfus og forvirret af det. Men når det så bliver reguleret, så kommer man til at fungere rigtig godt igen. Det kan være sukkersygen. En sukkersyge, der ikke er reguleret eller ikke er opdaget, som også kan give demenssymptomer. Det kan være en simpel urinvejsinfektion, der kan give voldsomme symptomer på, at man er begyndt at dement. Så derfor så er det her rutinemæssige tjek ved egen læge rigtig, rigtig vigtigt. Ja. Og jeg vil også bare, nu snakker jeg om, at vi har 228 med en kendt demens her i kommunen. Men det går også rigtig stærkt. Jeg vil sige bare sådan her i april måned, som jo ikke er slut endnu, der har vi fået henvendelse på 8 borgere. Så det er, jeg synes, at det er, og siden januar, der har vi... Hvad var det, vi talte frem til? Fået 25 henvendelser. Så det er mange. Ja, det er det. Ja, og der vil jeg også lige vise jer, jeg har en. Jeg har taget det, også en rigtig god hjemmeside, som kunne være god for jer, hvis I er lidt interesseret inden for området. På National Videnscenter kan man gå ind og læse rigtig meget også omkring demens. Men de har, og det er jo ærgerligt, Agnes, at I har svært ved at se den. Fordi den viser nemlig, at i 2011, der var der, der er lavet specifikt over Kerteminde Kommune. National Videnscenter har optalt og lavet, hvad de formoder, at vi har af demente i Kerteminde Kommune. Og der formoder de, at vi i 2011 har 397. Og det vil sige, det har vi jo ikke. Vi har jo 200, eller havde i hvert fald de der på det tidspunkt måske 200. Ja, 5-6 stykker. Men her der mener de jo så, at vi har det mere, men jeg vil så også sige, der er jo rigtig mange, vi ikke kender til. Der er jo rigtig mange derude, som vi ikke kender til endnu. Heldigvis vil jeg sige, at vi får flere og flere til os, som kommer i et tidligt forløb, og det er som det guld værd, når de gør det. Fordi så er der rigtig mange ting, vi kan nå ind, både med den medicinske behandling, men også med snakken om, hvad er det, de ønsker for fremtiden, hvordan er det, de gerne vil. At de selv kan være med til at planlægge, hvordan forløbet skal være. Og her der tænker jeg blandt andet med at få lavet sådan noget som generelle fuldmagter for eksempel, eller i det hele taget få snakken med sine børn eller sine pårørende om, hvordan er det, jeg gerne vil have, at tiden prioriteres de næste år frem. Men herfra der formodes det, at vi i 2025 bare har 614 borgere med en demenssygdom. Og i 2040 har 828 borgere med en demenssygdom.
Og her der kan man se faktisk også fordelingen. Jeg ved ikke hvor meget, nej, I kan slet ikke nå at se. Men jeg kan lade den gå rundt, så I kan se den. Fordelingen mellem mænd og kvinder. At vi kvinder, i og med at vi også er dem, der lever længst, efter statistikkerne, så er det også os, der er størst udslag her på, ja, der får en demenssygdom. Nu prøver jeg at lade den cirkulere rundt der. Ja, det kan vi nemlig ikke. Du er det ikke til. Men kort, så vil jeg jo også bare lige fortælle jer lidt om, hvad er det så for tilbud, vi har her i Kerteminde Kommune på demensområdet. Og der har vi tilbud om dagcenterpladser, som vi benytter os rigtig meget af. Det er rigtig godt til at være med til at strukturere hverdagen, at, at borgere kommer i dagcenter for demente. Og der har vi to dagcenter, et der hedder Skovly, der ligger i Kerteminde, og et der hedder Fjordstuen, som er lige startet op faktisk, som ligger i Munkebo. Der kan være op til 8 borgere hvert sted om dagen. Så har vi pårørende aflastning. Det er også rigtig godt, fordi som pårørende kan man godt en gang imellem blive træt af at skal være den her omsorgsperson. Og, det, og man kan måske gerne vil besøge familie eller venner, hvor det kan være svært at have den demente med. Så er der mulighed for, at de kan komme op til Lisbeth, blandt andet i rehabiliteringen i, på Lindhøj. Eller der er også pårørende aflastning på Birkelund Plejecenter. Hvor man, og man kan også få sådan et planlagt ophold, så det kører hver 8. uge. Og det er der også mange, der benytter sig af. Og et eller andet sted, så er det også godt, fordi det er både et springbræt til, hvis man får behov for, for en plejebolig, så kender man lidt det miljø i forvejen. Og lidt rytmen i det. Så det, det kan også på den måde være, være godt. Vi har også ikke mindre end 3 demenscaféer her i kommunen. Vi har Café Blæksprutten, som er i, i Munkebo, som, hvor det er de frivillige i samarbejde med, med os demenskoordinatorer, der kører den. Og der er blandt andet Doris med, som sidder derovre og har været en stor del i, i det, også i forhold til at, at få den startet op i sin tid. Så er der Café Spalen, som er på Birkelund Plejecenter. Det er så primært min kollega Annette, der har startet den op sammen med frivillige derovre. Og den har også været rigtig flittigt besøgt, kan jeg forstå på hende. Og så er der Café Det Gode Liv. Der er vi som demenskoordinatorer ikke en del af, af den. Men selvfølgelig henviser vi til den og tager løbende på besøg der med, med borgere, hvis, hvis det er det, de ønsker. Men ellers så kører den meget selvstændigt. Og det er jo et projekt for sig, som er startet op fra ældresagen. Men jeg har nogle brochurer med på alle 3 caféer, som jeg ligger herovre, som I kan tage og kigge på, hvis det er. Så har vi faktisk et rigtig tæt samarbejde med op til 20 frivillige inden for demensområdet. Og det er rigtig, rigtig godt, og det er noget, som vi alle sammen håber på, at det kan udbygges sådan i, i fremtiden. Og vi har da nogle tanker, vi har nogle idéer om, hvordan vi tænker, at det, at det vil kunne bruges. Men det er jo dejligt, at vi har så mange frivillige kræfter, som tør gå ind i det her arbejde. For mange, der sådan er lidt forberedt, ej, kommer jeg nu til at sige noget forkert, eller gøre noget forkert? Men det gør man ikke. Og vi laver også noget undervisning, og, og mange af dem, der har været om caféerne, har også fået tilbudt noget undervisning omkring det, så man er rustet til at gå ind i arbejdet, hvis der. Så har vi også pårørende skoler, eller en pårørende skole,
hvor at pårørende de bliver indbudt til at komme. Den kører, den har vi i samarbejde med Nyborg Kommune, og den kører i et forløb en gang om året, og det er som oftest her fra september hen over oktober måned, hvor det er en aften om ugen. Ja. Og det er også et forløb, hvor man både bliver undervist omkring demenssygdomme, hvad er det? Man bliver også undervist omkring alt det juridiske, omkring kommunikation og sådan noget. Så har vi pårørende grupper. En pårørende gruppe i hver distrikt, i Munkebo, Langeskov og Kerteminde. Ja, og så har vi jo, altså, så er der jo også som demenskoordinatorer, som arbejder på og det her tværfaglige samarbejde. At vi alle sammen i kommunen er med til at løfte demensområdet. Ja. Og I må jo egentlig bare, har I nogle spørgsmål, så må I jo bare sige til. Og hvordan er det så, vi arbejder for at styrke demensindsatsen i Munkebo? Det gør vi ved, at vi har lavet en demenspolitik. Så er vi klar. Ja. I sidste 7-8 minutter, der er vi godt. Lige præcis. Så I må bare, er der nogen, der har nogle spørgsmål til det her område? Ellers så... Det er der ikke. Så vil jeg lade mikrofonen gå videre. Ja. Jeg vil egentlig... Ja. Kender du noget til vores planer om det her erindringsformidling? Ja. Det kunne man jo godt sige lidt om. Det havde jeg også lige lidt om, som her til allersidst. Ja, okay. Jeg kender ikke sådan decideret til jeres... Det er det, vi arbejder med. Ja. Vi bruger det jo meget i hverdagen. I demensomsorgen, især det her med og kendskab til den enkeltes livshistorie, og ud fra det få planlagt nogle ting, der kan være med til at erindre dem om det liv, der har været. Det kan være det her med at høre kendt musik, for eksempel, og synge med på det. Eller det kan være jamen det kan være mange ting. Læse op om det lokalområde, hvor man har boet i, og så tage snakken ud fra det. Tag et emne op, som for eksempel snakke om konfirmationer, eller hvad det kan være. Men de arbejder meget med det, især på dagcentrene. Og vi vil gerne bruge det meget på plejehjemmene også. Ja, altså der kan jeg sige, at vi har egentlig fået lidt inspiration fra den gamle by i Aarhus. Fra den gamle by Aarhus, som vi er ved at tage ved lære af, og det er, at man laver et samarbejdsaftale med eksempelvis, det kunne være Kerteminde Museum, hvor man med de demente fra plejehjemmet tog ud og så på eksempelvis, hvordan et køkken var i gamle dage, og fik en snak om det, sådan at det foregik sådan nogle steder, men vores medarbejdere har planlagt en tur op til de gamle by for at tage ved lære af det, og så få det indført her. Og så har vi også lige fået en henvendelse fra, er det ikke Naturstyrelsen, Marianne? Nej, hvad hedder det? Naturfredningsforeningen, der vil lave nogle ture ud i naturen med demente. Og vi har jo en i vores udvalg, der er medlem af Naturfredningsforeningen, og han vil gerne være guide på de ture, så der sker noget, som der også sker for os såkaldte normale eller raske, sådan at de oplever det samme, som vi andre gør. De går behovene af jo det samme, for at komme ud i naturen og opleve naturens herligheder. Det er det, men der er også, nu kan du se, der er også erindringscenteret inde på Brands Klædefabrik, som vi har brugt nogle gange, og det er med stor succes at komme derind. Ja. Til en samling? Til en samling, ja. Jo.
Så jamen, så vil jeg lade mikrofonen gå videre til mine kære kolleger her. Jeg hedder Lisbeth Rasmussen, og jeg kommer op fra Rehabiliteringsenheden, som fysisk ligger oppe i Nuneborg ved det høje plejecenter. Det skal være højere op. Jeg hedder Lisbeth Rasmussen og kommer op fra Rehabiliteringsenheden i Munkebo. Og har været en del af alkoholprojektet, som vi har fået lov til at komme og fortælle om her i dag. Og jeg hedder Rikke og arbejder i Rehabiliteringsenheden som ergoterapeut. Og har været tovholder på et projekt Alkohol, som vi har kørt i et års tid. Grunden til, at vi startede vores projekt op, det var fordi vi fik nys om, at vi havde en lidt kedelig rekord i Kerteminde Kommune. En rekord tilbage fra 2008, hvor man på landsplan havde lavet en undersøgelse med borgere, der var indlagt med alkoholbetinget sygdom. Og der lå Kerteminde Kommune desværre på en top 5 placering på landsplan. Det tænkte vi, det må vi jo gøre lidt et eller andet ved, og se om vi kan gøre noget ved det. Samtidig så vi også, når vi stod med borgere, og vi skulle træne, genoptræne, at vi oplevede flere og flere borgere, som havde et behov for at indtage alkohol. Og det samme med træning, det var ikke en god cocktail. Vi fik ikke det træningsmæssige, hvor er det, vi gerne vil have. Samtidig med, det var ikke altid ansvarligt. Vi trænede med borgere, der var i påvirket tilstand. Så ville vi gerne hjælpe borgere tilbage til det liv, de havde levet før. Til at kunne mestre de ting, man havde kunnet tidligere. Så vil vi gerne kunne lave en fokusændring. Hvordan var det, vi hjalp de her borgere? Det var sådan lidt for os et lidt uvist område. Hvordan kunne vi hjælpe borgere tilbage? Det skal samtidig siges, at de borgere, vi så, det var ikke dem, vi normalt ser i bybilledet, som vi vil betegne som havende et overforbrug. Det var ældre mennesker, som havde i løbet af ugen indtog lidt for mange genstande i forhold til de her genstandsgrænser, man taler om på 14-21. Og det var ældre mennesker, der ikke selv var bevidste om, at de havde et overforbrug af alkohol. Vi plejer at sige, når man har et godt socialt netværk, det kan betyde, at man får lidt for meget at drikke. Hvis man starter morgenen kl. 10 sammen med naboen, og en tår kaffe, og en lille bitter til, og en snaps til middag med en sild, og så i løbet af dagen får man måske en øl hen over hækken, og så om aftenen er man heldig, der kommer søn eller svigersøn og siger godnat, og så får man en øl. Og det kan hurtigt blive mange øl eller genstande i løbet af dagen. Ja. Og samtidig så vi også på medarbejderfronten, at vi havde et dilemma for, hvordan var det lige, vi taklede de her borgere, hvor vi oplevede, at der var et for stort indtag af alkohol. Vores projekt, der lavede vi et mål, der hedder støtte borgere med et uhensigtsmæssigt alkoholforbrug til at mestre eget liv og opnå større sundhed og livskvalitet. Det var sådan til at tage og føle på. Det var det, vi ville med vores projekt. Men sådan et projekt, det kunne overhovedet blive et kæmpe projekt, hvis vi skulle lave det i hele kommunen. Så derfor lavede vi en begrænset periode, der hedder oktober 10 til september 11. Og vi begrænsede vores projekt, så det ikke var i hele kommunen, men kun i distrikt Munkebo. Og i vores rehabiliteringsenhed oppe i Munkebo. Men for at kunne køre sådan et projekt, så var vi nødt til også at have nogle medarbejdere, der vidste noget om alkohol, og hvordan er det, vi hjælper borgere tilbage til eget liv igen. Så vi lavede et netværk af 8 medarbejdere. Tværfagligt. Der er en aktivitetsmedarbejder med. Der er 2 social- og sundhedsassistenter fra rehabiliteringsenheden. Der er en visitator, der er en hjemmesygeplejerske. Der er 2 medarbejdere fra udegruppen, udkørende hjemmeplejegruppe i Munkebo, og så er der jeg selv. Og så Lisbeth som tovholder. Godt at have en, der kan lidt om økonomi og så videre. Men for at køre sådan et projekt, vi kan jo ikke bare hoppe ud i det, når vi ikke har noget viden om det her alkohol. Så vi søgte Socialministeriet. De har en pulje, der hedder Udvikling af bedre ældrepleje. Og der søgte vi og fik 180.000 kr. Til at køre det her projekt i et år. Og de penge, dem har vi brugt på temadage til de 8 netværkspersoner. Vi har fået noget viden om alkohol via kurser inde på alkoholbehandlingen i Odense. Vi har fået kurser i det, vi kalder den motiverende samtale. Det er en samtaleteknik, hvorpå man kan få borgere til selv at finde motivationen for at komme videre. Vi har fået noget supervision fra en alkoholbehandler inde på alkoholbehandlingen, og vi har haft fokusgruppeinterview på før vi startede projektet og efter for at finde ud af, har det rykket noget for personalet også. Så er der lavet en rapportering, altså en rapport, som jeg har liggende herovre. Og så har jeg selv siddet som tovholder
på projektet også, og har fået købt nogle timer ud i de penge for at kunne stadigvæk varetage det kommunale arbejde. Den måde, vi kørte det på, det var, at vi lavede et redskab, et screeningsredskab, hvor vi spørger borgere ind til deres alkoholvaner. Socialstyrelsen har lavet et spørgeskema, som blandt andet praktiserende læger også bruger, hvor man går ind og spørger til alkoholvaner, og ud fra det skema kan borgeren score nogle point, og ud fra de point kan man se, om borgeren har et forbrug, et stort forbrug eller et skadeligt forbrug. Det screeningsark, det brugte vi på alle borgere, der kom ind i vores rehabiliteringsenhed i det år, vi kørte projektet. Vi udbyggede det screeningsredskab, som lægerne bruger, fordi for os der var det også vigtigt at finde ud af noget om borgerens baggrund og forhold til alkohol, ikke kun noget med mængde og sådan noget, for at kunne hjælpe dem bedst muligt, eller hjælpe dem til at hjælpe sig selv bedst muligt. Vi kørte den her, eller lavede det screeningsark med alle borgere inde, og så i distrikt Munkebo ude i eget hjem, der hvor personalet spottede, at der var måske et overforbrug af alkohol, der valgte man at tage en snak med borgere. Vi lavede der, hvor vi spottede, der var et stort forbrug eller et skadeligt forbrug, der lavede vi nogle opfølgende samtaler, og det gjorde vi også tværfagligt i kommunen. De er vores borgere, der er i rehabiliteringsenheden. De ligger i en begrænset periode hos os, imens de bliver genoptrænet, og så skal de hjem i eget hjem igen. Og derfor var det rigtig godt, at vi havde personale ude i eget hjem i distrikt Munkebo, der kunne overtage det, vi havde sat i gang i rehabiliteringsenheden. Og der, hvor vi spottede et stort forbrug eller et skadeligt forbrug, der lavede vi en screening cirka 4 måneder efter, så vi kunne se, om det her det havde effekt, det vi havde sat i gang. I vores projekt der indgik 120 borgere, i det år, vi kørte der. Ud af de 120 borgere, der er der 113, der er blevet screenet. Det vil sige, at der er 7, vi ikke har haft fingre i, og det har vi ikke på grund af, at de har været rigtig, rigtig dårlige, eller ikke har kunne svare relevant på spørgsmål. Ud af de 113, vi screenet, så spottede vi 26 borgere. Vi prøver igen. Det jeg fortalte var, at vi havde 120 borgere, der var med i vores projekt, og 113 af de 120 blev screenet første gang. Der var 7, vi sorterede fra på grund af deres helbred. Ud af de 113, vi screenede, der spottede vi 26 borgere med et stort forbrug eller et skadeligt forbrug. 11 ud af de 26, vi spottede med et stort forbrug, de havde efter de 4 måneder reduceret deres forbrug. Det vil sige, at det er 42,3%, vi har kunne hjælpe videre til at få et anderledes liv, til det, de egentlig ønskede. Hvis vi går ind og tager de borgere med, som har ændret fra at have et forbrug til slet ikke at have et problem med, det vil sige at drikke under de genstandsgrænser, der er anbefalet, så er vi oppe på at kunne hjælpe 46,6% af vores borgere, vi havde fat i. Det vi oplevede også, udover at vi har kunnet hjælpe dem tilbage til det, de egentlig drømte om, det er også, at når borgere med et stort alkoholforbrug, de oplever, at vi som fagpersoner respekterer det, de har gang i, det at de drikker, og hjælper dem til at motivere dem til en forandring, så øger vi sandsynligheden for, at de faktisk fastholder den forandring, der er sat i gang. Vi har ikke været ude og snakke med vores borgere nu efter de her halvandet år, et år og halvandet. Men vi ved også af erfaring, at nogen vil selvfølgelig begynde at drikke lidt igen, og andre vil fastholde det. Men erfaringerne, vi har fået at vide inden for alkoholbehandling, det er, at jo kortere vi kan lave den periode, hvor borgeren har behov for alkohol, jo lettere er det at komme tilbage igen og kunne leve normalt igen. Og være fri af den hjælp, man ellers har behov for. Det var på borgersiden, vi havde nogle resultater, men vi har selvfølgelig også fået nogle resultater fra medarbejderne. For tidligere var der frustration hos medarbejderne for, hvordan takler vi de her borgere, hvordan hjælper vi dem. Det vi har oplevet i rehabiliteringsenheden, det er, at medarbejderne har fået en fælles tilgang til borgere, som har behov for alkohol. Tidligere kunne det godt være, at hvis borgeren gik til A, personal A, så fik man et svar hos personal B, fik man måske et andet svar, fordi vi som personal var lidt i vildrede.
Det er det ikke mere nu. Nu har vi fælles front, og vi hjælper fælles. Det vi også har oplevet, det er den motiverende samtale, vi har fået. Den har givet os en konstruktiv og respekterende måde at samtale med vores borgere på. Hvor vi ikke har den løftede pegefinger, som man ellers godt kan have tendens til at sige, nu skal I stoppe. Det er borgeren selv, der skal nå frem til, at jeg har lyst til at stoppe. Projektet afsluttede vi i efteråret 11. Og så kan man sige, hvad er fremtiden så? Nu har vi prøvet, og vi har kunne se, der var resultater. Gode resultater, synes vi selv, vi fik ud af det. Når det var tæt på halvdelen af de borgere, vi spottede med et alkoholforbrug, der stoppede eller reducerede. Så vores fremtid er, at nu screener vi alle borgere stadigvæk, som kommer i rehabiliteringsenheden. Man kan sige, at de 180.000 kroner, vi fik tildelt, det var til projektåret. Så der er ikke flere penge på den konto at køre projektet videre på. Men vi screener alle borgere i rehabiliteringsenheden, og vi har øget vores tværfaglige samarbejde med vores kollegaer, det vil sige, at vi fastholder de borgere, eller de personaler i distrikt Munkebo, som har noget viden om alkohol. Og fremtiden er, at i efteråret 12, der bliver ude personale, altså hjemmeplejen, der kører ud, og personale fra rehabiliteringsenheden, de skal på motiverende samtalekurser. Og i 2013, der er det personale, der arbejder inde på plejecentrene, der skal på motiverende samtalekurser. For det er ikke kun nu i eget hjem, vi oplever en øget tendens til, at man har lyst til alkohol eller behov for alkohol. Det er lige så meget inde på vores plejecentre, vi oplever det også. Så det er vores fremtid. Altså, sådan fortsætter vi med det. Har I spørgsmål? Ja. Jamen, jeg har screenet, er det udelukket Munkebo, eller er det over hele kommunen, eller er det selv i borgere? Det er i hele kommunen, fordi at rehabiliteringsenheden i Munkebo modtager borgere fra hele kommunen. Men borgere, der bor hjemme i eget hjem, hvor de er blevet screenet og spottet i eget hjem, der er det kun i Munkebo, indtil videre. Det vil sige, at der er en større marked, I skal igennem for at sige, hvordan det er. Det er noget, der går i kommunen. Ja, vi skal igennem mange flere for at se, hvordan er tendensen. Ja. Det skal vi. Men det vi kan se, når vi nu kigger, for vi har jo selvfølgelig registreret, om borgerne kommer fra Langeskov, Kerteminde eller Munkebo, der er en lige stor tendens, om det hedder kvinder eller mænd, man har samme behov. Jeg tror, det er få et tal, der skiller, at vi har lige mange kvinder og mænd. Ja. Hvad siger du? Altså problemet er over hele landet. Det er ikke andre, hvis I kan mænd, så det er over hele landet. Hvorfor skulle der være en? Jeg tænkte bare, er der planer om, at man prøver at se, hvordan ser det ud, når der er gået et år? At man ligesom tager fat i de samme borgere og laver noget evaluering af forløbet? Nej. Det er der ikke. Men det kunne være interessant. Det kunne være interessant. Det, der ligger i planen, det er, at man får klædt medarbejderne på i rest. Det, der ligger i planen for fremtiden, det er, at man får klædt medarbejderne på i resten af hjemmeplejen til at kunne spotte, dels gå ind i og tale om alkohol, men også at kunne gå ind og bruge den motiverende samtale. Og den kan man jo bruge til mange andre ting end lige alkohol. Altså det kan jo være alt muligt også. Vi har meget fokus på rehabilitering, hverdagsrehabilitering ude i eget hjem, og der kan man bestemt også bruge det. Nu for at komme videre i det arbejde, I er, der må I da have gjort nogle planer om, hvordan det overordnet er i hele området. Altså for eksempel, hvis herr Hansen har været vant til at få sin morgenbitter derhjemme ved mutter, hvorfor skal han så ikke have den, når han kommer op på plejehjemmet? Det kan jeg ikke forestille mig, at det bliver frataget. Og hvor er grænserne? Hvor er grænserne for, altså en øl til aftensmaden, kan jeg også formode, at der er mange, der gerne vil have, eller ikke deres rødvin. Det skal da heller ikke fratages. Der må være nogen, en eller anden form for, kan vi sige, substans, der er tilbage. I, hvad hedder det, når de er i rehabiliteringsenheden, så er de der, fordi at der er træningsøje med for de fleste vedkommende. Og alkohol og træning, det er ikke så godt foreneligt. Han på, hvad det er. Hvad siger du? Ikke noget. Nej.
Men det er heller ikke sådan, at vi siger, at de slet ikke må drikke noget. Men vi går ind og laver nogle aftaler med dem. Det vi bare siger, det er, at man må ikke i rehabiliteringsenheden nyde alkohol i fællesarealerne, og man må heller ikke byde naboen på øl eller spiritus. Men de må godt drikke to øl sammen? Nej, de må drikke inde på egen stue alene eller sammen med deres gæst. Nå, i rehabiliteringsenheden. Men det er selvfølgelig anderledes på plejecentrene, ja. hvor det er deres eget hjem. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Men hvor man jo også skal gå ind og lave nogle aftaler, hvis det er, at det bliver et problem for de øvrige beboere eller personale. Ja, ja. Men der er altså nogle grænser, hvor man skal vi sige, arbejder videre udefra. Ja. Ja, okay. Og hele tiden, at vi har borgeren med i de aftaler, vi laver også, det er rigtigt. Selvfølgelig. Ja, jeres genstandsgrænser er lige lidt høje. Det er dem, som Sundhedsstyrelsen arbejder med. De der 14-21. Er de lavet op? Nej, ikke officielt. Nej, ikke officielt. Der har været snak om 7-14, men ja. Det er stadigvæk 14-21. Ja, det er det meget for en ambulator, der arbejder med. Man går ind og siger 7-14, det er der, man efterhånden kan påvise, at det kan have et skadeligt forbrug, men man har ikke ændret genstandsgrænserne. Det hedder stadigvæk 14-21. Ja. Jo, men hvis man har en patient eller mennesker, som ikke kan tåle de 21 genstande om ugen, så kan der jo være en god idé at næske jer det ansatte, hvis I kan se, der er relation til deres sygdomme. Ja. Men det, der sker, hvis vi går ind og siger, vi vil ikke have, du gør. Nej, men nej, det ændrer ikke noget. Det vi gerne vil. Men man kan anbefale. Og det er jo det, vi bruger den motiverende samtale til. At vi går ind og snakker med borgeren og får borgeren til selv at komme frem til. Motiverer borgeren til, hvor ligger den her forandring, hvordan skal forandringen ske. Så det er borgerens initiativ, for så holder forandringen længere. Vi kan sidestille lidt med, hvis der er nogen, der kommer og siger til mig, du skal ikke spise slik. Så er det da interessant at gøre det. Men hvis jeg selv kommer på, ej, det kan godt være, at jeg skal stoppe det. Så, det ikke, altså, så holder den længere. Det er mit eget initiativ. Alkohol, der kan I vel sidestille med has og narko og andet. Hvordan behandler I så dem? Kan I skille dem af? For det hænger jo gerne sammen, de to ting. Nu vil jeg sige, nu er det ældre, vi arbejder med. Det er sjældent, men selvfølgelig sker det. Men indimellem får vi en blandingsmisbruger eller en misbruger ind. Ja. Men det er den samme samtaleteknik, vi tager. Vi laver en motiverende samtale. Og det er det samme, vi siger, men ude i eget hjem, jamen vil borgeren, skal borgeren motiveres til en eller anden forandring, så er det også den motiverende samtale, vi bruger. Og det er derfor, det er så vigtigt, at vores hjemmeplejegruppe ved meget om den motiverende samtale, for vi kan bruge det på mange punkter. Så jeg vil sidestille lidt, ja. Men fordi det er ældre, så oplever vi flest, hvor det er alkohol, der er inde i billedet. Det er fortal, der har has eller andet forbrug af stoffer. Ja. Ja, medicin kan jeg lige have sættet sig. Det oplever vi jo også et overforbrug af medicin, hvor vi også bruger den motiverende samtale, når vi samtaler med borgeren. Flere spørgsmål? Hvor får I penge fra til de kurser, du skal få, hvad de her mennesker? Kommunekassen, ja, det er ikke projektmidler længere. Det er en del af det kursusbudget, som der ligger for hjemmeplejen, som vi så har valgt at bruge på det i år, og så på udgruppen og på indegruppen næste år. Hvor i år der får indegruppen, de får psykiatriundervisning, og det får udgruppen så næste år. I sætter her snakker om, at kommunen og sommerbyvidler. Altså, hvad siger du? Kommunen og sommerbyvidler. Ja, det er også kommerejt. Altså, hvor de der kommunepenge kommer fra, det blander jeg mig i jorden. Det skal du nok andet sted med. Er der andre spørgsmål? Forskyndelse af byen. Byerne. Ja, det er sikkert også vigtigt. Ja, det er jo fint nok, ikke? Ja, det er jo fint nok. Du kan da godt blive at lege med den. Ja, det er ikke noget. Der er mange lege næste år. Jamen, det siger vi det? Ja. Godt. Jamen, det var det. Og så
så har vi jo så Marianne Rasmussen, Marianne Macron. Og ikke, det er også deres støvsugerbanden. Der er ikke, du har tænkt det. Jeg har ikke flere navne på min sæde. Nej. Så det må Claus tage. Jeg kan jo ikke huske navn, der har jeg fortalt dig. Og mit. Jeg hedder Ane Kofod Toft og er rehabiliterende ergoterapeut her i Kerteminde Kommune og arbejder med hverdagsrehabilitering. Det er vi tre terapeuter, der gør. En kollega i Munkebo, der arbejder med udegruppen i Munkebo, og en i Kerteminde, som vi er ansat her på 1. april, der arbejder med hverdagsrehabilitering i Kerteminde distrikt. Og jeg er så ansat og arbejder med udegruppen i Langeskov og kører ud sammen med dem i forbindelse med hverdagsrehabilitering. Og vi arbejder på den måde, at det handler selvfølgelig om, at vi vil gerne støtte borgerne, der modtager hjemmepleje i Kerteminde Kommune, til at blive så selvstændige og aktive i hverdagen. Og i den henseende, der har vi også en hjemmepleje, der yder ret mange rengøringsopgaver, og blandt andet støvsugning. Og derfor er der også noget nyt på programmet, at vi har kigget på robotstøvsuger. Og nu kan jeg lige prøve at hente den frem. Det kan den. Hvis den bor her. Nej, det bliver nok besværligt. Men den falder ikke ned ad trappen. Nej, den stopper, når den kommer på benet. Så kommer den op. Men den kan ikke gå op ad trappen. Den har et smukt ben, der kan ikke gå op i sofaen. Men ellers er den god. Den kan ikke tage badeværelsen. Den kan ikke tage badeværelsen. Altså, vi har afprøvet flere modeller for at finde ud af, hvorfor en støvsuger, der kunne være relevant at bruge i vores kommune, og hvorfor en, vi synes, kunne være, der kunne klare de krav, som vi stiller, de krav, der er i borgernes hjem. Og det er også meningen, at støvsugeren skal ud og afprøves ude ved nogle af vores borgere, så vi ligesom kan få en respons på, hvad synes de? Hvad koster sådan en? Altså lige den her, kan jeg simpelthen ikke huske prisen på, men de ligger jo op. Altså, de kan købes i daglig handel, og de er helt nede fra 500 kroner op til flere tusind kroner. Og de kræver, altså det kræver også, at de kan noget, og støvsugerne er også en afprøvet ting efterhånden. Men det er et par tusind kroner for sådan en robot her. Den kører? Den kan sagtens køre, ja. Okay. Og man kan også fjernbetjene den. Så hvis jeg, nu styrer jeg den bare. Hvis man skal have den til at køre et sted hen. Men det, der er ideen i det, det er jo, at den selv kan støvsuge der, hvor man gerne vil have den til. Nu sætter jeg den til at støvsuge i en kvadratmeter. Hvis man for eksempel går i køkkenet og bager, og man gerne vil have gjort rent og have støvsuget derefter sig, så har den her noget, der hedder en spot-funktion. Så den støvsuger i en kvadratmeter, cirka. Nej, det skal over, hvor stort. Jeg sætter den hen til jer om lidt. Jamen, det er der, det er der, slutter og lækker. Det er jo ikke på sådan en flade, at jeg mener. Ikke sådan en flade, hvor der er helt tomt gulv. Langt de fleste har jo hårben og sådan noget, hvor man også gerne vil have støvet. Ja. Og det er mellem to sofa-bordet og sådan en lille bord. Hvor vi sætter her og drikker kaffe. Nu tror jeg faktisk, at den næsten er færdig med at støvsuge den sådan 1 kvadratmeter, den har indkodet, når det er sådan en spotstøvsugning. Men det mange gør, der ejer sådan en, det er jo, at hvis man ikke lige er i rummet, eller man kan sætte den til at køre i et lokale eller i et rum i ens køkken, når man ikke lige skal bruge det. Så man ikke er generet af, at den kører rundt, mens man er der. Og så kunne jeg se, altså det der er, den her støvsuger, den her model, og der vi har kigget på flere modeller, den her model har ligesom andre modeller sådan en børste her. Og der er det så meningen, at
den kan jo ikke komme ind i et helt firkantet hjørne, men børsten der kommer så ind og fejer skidtet ud af hjørnet, så den kan køre over. Det er det, der er ideen med børsterne der. Ja. Så er det nu, vi kører en spotfunktion igen? Det tager ikke så lang tid, ellers skal vi jo køre hele rummet, så skal vi jo sidde her resten af dagen. Det er ligesom drengene. Men det er det da. Det er det åbenbart. Når bunden tager på tæpper, så kan den også køre over. Og det kan også køre over. Langt høje tæpper har haft afprøvet det tidligere. Nå, altså en støvsuger. Nå, for søren. Den har også givet. Den har også givet. Jeg tror, den har tænkt, den har taget den kvadratmeter, vi satte den til. Det er jo ikke interesseret i. Vi vil jo have den derind. Se, nu sætter jeg den til bare at køre helt almindeligt. Det er Kirsten, der har lavet det. Det ser vi beskidt ud, Else. Det er nummer bord. Det er fordi, nu har jeg sat den til at gøre hele rummet rent. Den er jo beregnet til at gøre et helt rum rent ad gangen, kan man sige. Så skal der ikke være møbler. Der var den sådan lidt rent, eller hvad? Eller fortsætter den. Vi kan ikke få den her hen til jer. Det er jo det, jeg siger. Ja, det kan det være godt. Ja, det kan jo mange. Det tror vi, det er godt kørt. En robotstruktur. Lige den her model. Det er jo tre gange samme sted. Ja, og så bruger vi det. Ej, jeg vil nu give en ret udvikling af den. Altså, I kan jo se, sådan den her er cirka 10 cm høj, og det er jo så også det, den vil kunne køre under, ikke også? Så, og det er noget med, de har kigget på, radiator sidder som regel over 10 cm højde og sådan noget. Så det er sådan nogle ting, dem der udvikler de her, selvfølgelig har kigget på. Og den her ligner faktisk mange af de andre modeller. Men de andre modeller lige så store i? Ja, omkredsen. Nogen er også... Vi har afprøvet en, der er firkantet, men vi synes, den har nogle andre vanskeligheder, som den her model honorerer bedre. Den her model har en fjernbetjening, så man ikke nødvendigvis skal bukke sig ned, når man skal flytte den fra rum til rum. Og man kan også sidde ned og sætte den i gang med at gøre rent. Når man er færdig med at gøre rent, så kører den her hen i sådan en opladningsstation.
For det gør den automatisk. Hvis den står i et køkken eller inde i en stue, under en sofa eller om bag en lænestol, jamen så kører den derhen, når den er færdig med at gøre stuen ren. Hvad er det, hvis man kører tørre på strøm? Altså jeg vil sige, så bor i nogle store paladser, tror jeg, hvis den... Men det er rigtigt, de kan jo køre tør for strøm, og derfor er det, de selv kører hen i sådan en opladningsstation. Prøv lige en kort ledning der. Ja, det er en spændende videnskab, sådan nogle nye, nye ting her. Vi har altid på vores skyld, for der er runde hjørner, hvor vi har støvsugt. Det skal der være lidt. Men sådan er det jo med de her nye ting. Så udgør det i hvert fald en faldrisiko, må man sige, hvis I har sådan nogle ledninger liggende. Kan den tage knapnål og sådan noget? Altså, det tror jeg godt, den kan komme til, hvis I sådan, er nogen, I sådan kommer til at kaste med eller taber nogen. Ja, den taber den, og så kan man ikke finde den også synål og sådan noget. Det er vel ligesom en almindelig støvsuger. Men sådan en her, den tømmer man i sådan en lille skuffe her. Det er posen. Det ser sådan her ud. Ja. Og der er sådan nogle små, der er sådan nogle små filtre i her. De små gule her. Den var ikke stor. Men som faktisk gør, at den luft, der kommer ud, er bedre end den, vores egen støvsuger ligesom sender ud igen i rummet. Så det er sådan en robotstøvsuger ser ud. Har I aktuelle planer om at indføre det? Altså lige nu er der i gang i et projekt om at få den afprøvet, både om på vores rådhus, men også ude ved nogle borgere, ligesom at have en fornemmelse af, jamen, hvad siger de, hvad er de vanskeligheder, de oplever med dem. Og så arbejder vi videre derudfra. Det er sådan, at det er vel uden af over firkant, ikke? Det er jo rundt, så er det nemmere. Ja, jeg er ikke sikker på, at det er det største problem. Men det er jo, inden vi kan udtale os om, hvorvidt de egnet eller ej til vores borgernes hjem, så er vi jo nødt til, som du også siger, at afprøve dem. Og vi har søgt om at få nogle midler gennem noget, der hedder innovationspuljen. Og det ved vi ikke endnu. Vi har fået pengene, snikker Marianne. I tirsdags blev det besluttet på økonomiudvalgsmødet, og så skal det op på byrådsmødet. Men, og så kan vi sætte nogle forsøg i gang, inden vi træffer den endelige beslutning. Det vil nok være fornuftigt, ja. Det var ikke lige den mest optimale demonstration, det her, må jeg det sige. Det vil jeg også kalde spillerpenge. Men det er der, at det ligger. Det er der, problemet er jo. Ja. Jeg tror, at vi skal have ret færdigt over det lille væsen der. Ja. Jeg vil sige, vi prøvede jo bare et lille, lille, lille besøg oppe på Bente Fornæs kontor, hvor der er møbler og bord, og der var gjort rent om morgenen, og det var en morgendemonstration. Og den fandt altså skidt, som vores rengøringsdame ikke havde fundet med en almindelig støvsuger. Så den kan i hvert fald også finde noget, almindelig støvsuger ikke sådan lige finder. Men altså, det er jo derfor, vi skal prøve det af nu, og der er som sagt givet midler til det. Og vi vil også prøve det af, fordi det er der mange, der spørger os om, jamen er det ikke meget mere oplagt i netop storrum og kontor, så jeg prøver den af op på Munkebo Rådhus nu. Og vores rengøringsdame er da meget begejstret, fordi hun siger, jamen jeg har gjort rent nu i 10-12 år, og jeg har ømme skuldre efter så mange års rengøring. Så den aflastning, den kan give mig, som jeg så kan bruge til noget andet, synes jeg,
lyder forlagtigt. Så det element ligger der jo også i det, at vi selvfølgelig også har nogle medarbejdere, som måske kunne få aflastet lidt nogle nemme skuldre. Men lad os nu se, hvordan det spænder. Jeg har også den erfaring fra andre kommuner, at borgere, der får hjælp til rengøring, nogle af dem kommer til at føle sig mere selvhjulpende, for man kan altså sætte dem til at gå rent flere gange, end den hjemmehjælp, der kommer og hjælper en med rengøring. Så det synes jeg også, for nogen er det en rigtig god mulighed. Men nu er det jo ikke sådan, at hvis vi beslutter os for at indføre dem i kommunen, så er det som erstatning for støvsugning hos samtlige af dem, der får hjemmehjælp. Det er det ikke. Det vil blive en individuel vurdering. Der, hvor det kun er et behov for støvsugning, og som du siger, man vil gerne have den der frihed til selv at afgøre, jamen, der er det relevant at sætte den ind. Men der er andre steder, vi ikke vil kunne sætte den ind. Men som sagt, det er et forsøg, vi skal igennem, og så er vi meget, meget, meget klogere, når den forsøgsperiode er udløbet. Og hvor kommer robotten så fra? Er det kommunen, der sponsorerer den? Det er det, i forløbet har vi jo, fået de der midler, som vi køber x antal robotstøvsuger, og så sætter vi dem ud der, hvor det, vi vurderer, at det er hensigtsmæssigt i samråd med borgeren. Det er meget vigtigt, at man snakker med den borger, der skal have sådan et måske omgående der, for ligesom at blive kommet tryg ved det. Helt afgjort. Altså, jeg siger, mange, som ikke er bange for sådan noget der, så det er sammen med computer, da de kom frem, var der nogen, der var bange for dem. Ja. Der er ikke så mange, der er bange for dem mere i hvert fald. Så det er den måde, man skal gå overbevise folk, om det er noget, der virker. Og så skal de have mulighed for at prøve det, og så skal man faktisk overbevise frem. Jamen, det er også de tanker, vi har. Ja. At man hænder vejen for at overbevise folk om, at det er noget, de skal investere i, før de bliver så gamle, så de er afhængige af dem. Og hvis de får dem, mens de er unge og raske, han har sagt, så er de vant til at nå at køre rundt og lave den slags ting. Ja. Så det er nok den vej, vi skal prøve at gå også, ja. Er der nogen af jer, der har en robotstøvsuger hjemme? Jeg vil foreslå, at vi nu tager lige en runde, således at Marianne og Marianne, de får lov til at sige noget, hvis de vil. Vi spurgte jo egentlig, om vi skulle komme med et oplæg, og det fik vi sagt, at det skulle vi ikke. Vi sidder her for at kunne besvare eventuelle spørgsmål af alle karakterer inden for vores område. Og hvis I ikke har spørgsmål, så kan vi godt fortælle jer lidt, men... Det er ikke mig, men altså, det er mit oplæg, at jeg sagde, at jeg skulle ikke have noget med, for jeg regnede med, at der ville nok komme de spørgsmål, der var relevante for det. For alle her, de kan da godt tale for sig. Og jeg mener, at det fine ved sådan en støvsuger, for eksempel, hvis man er ældre og ikke lige kan få fat i den almindelige støvsuger, jeg ved i hvert fald, at når jeg har købt mig et rundstykke, og jeg har spist det, der er usandsynligt mange krummer i mit rundstykke, og de ender alle sammen lige på gulvet. Du får noget af det selv. Ja, lidt, men... Der vil jeg meget gerne have sådan en kræ, jeg kunne trykke på fjernbetjeningen og sige til den, kan du lige futte hen og støvsuge under bordet, så løfter jeg benene imens, og så kan du godt pakke dig væk igen. Du er tjentlig til visitation endnu. Nej, det er jeg godt nok ikke, men... Jamen, det er bare noget køleskab, det er nok alt. Ja, men dem, ja, de er jo dejligt kolde for bordet. Jeg mener, at selvfølgelig kan den ikke supplere, eller den kan supplere en almindelig støvsuger. For med de små kortben hopper den jo heller ikke op i sofaen. Altså, det er jo to forskellige ting, og det må man bare regne det for. Og der synes jeg, at den er god. Udtransport. Men der er problemer med udtransport her i Langsborg, til centret her. For eksempel i dag, det er tårt, der er der ingen kystforbindelse over sig. Og hvis mennesker har også godt 22 kroner hver vej, så vil de orientere. 22 kr. Det er mange penge ude af en pensionsmand, der er over flere dage. Det skulle gerne være, så folk de har råd til at komme, de har lyst til at tage over. Er det ikke noget økonomi, der sætter grænser for det? Hvis man skulle overveje, at man kunne lave en anden ordning, så at man udløser den bustransport, der er på vejen med blandt andet skolebusserne. Sådan så at folk kan komme billigere over, for eksempel på en 10 kroner, når det spørger sig her. Jeg synes, det er meget, meget uheldigt, at jeg skal godt 44 kroner for, for eksempel at komme til ældregymnastik herovre en mandag. Ja, så er det 10 kroner. Det er jo et meget stort diskussionscenter, det der med priserne på taksterne. Jamen, sæt dem ned til at diskutere. Ja, siger du? Vi skal bare have priserne ned. Ja, men hvis vi hører, hvad Fynbus siger, så er det... Ja, det hører godt, Torben.
Ja, det er ikke Torben, der siger det til jer. Ja, det er så direktøren. Han siger, det er ikke, altså udgiften, der betyder noget i forhold til, at man tager kollektiv transport. Og det har de belæg for at sige, fordi at man har forsøgt det i Odense, hvor man har billetter til 10 kroner. Det er den ene ting. Så har vi også lige hørt et foredrag. De rigeste i Danmark, det er de ældre. Så der er måske nogle trends, der ligesom peger en anden retning ind og sige, at vi skal bare have priserne ned. Jeg vil selvfølgelig tage det med mig tilbage. Det er klart at sige det til der, hvor det hører hjemme. Men jeg kunne også godt tænke mig at bringe en lille reklame for teletaxien. Jeg ved godt, at der er en pris forbundet med det. Men det bliver faktisk ikke brugt ret meget, og jeg tror lige så meget, det handler om, at den ikke er så kendt. For egentlig er teletaxiordningen jo glimrende. Altså man kan jo blive hentet helt ved sit eget hjem, og man kan også blive samlet op på nogle samlingspunkter. Hvad koster det? Det må jo så sørge for, at det bliver kendt, det her. Det er den ene ting. Den anden ting, jeg vil sige, det er, at I kan ikke forklare, at det har været chok for de borgere i Langeskov, som før de 22 kroner kunne have taget over på 0 kroner. Lige pludselig skal vi betale 22 kroner, hvad var det? Altså 44 kroner for at komme til gymnastik. Det kan ikke være rigtigt. Det er lige stedet vej. Ja, det hørte de meget også. Ja, det hørte de godt. Nej, nu er vi tilbage til det. Men Marianne og jeg kan sådan set ikke andet bare tage det med tilbage og sige, at det er et del i et større prioriteringsspørgsmål i forhold til de ting, der skal prioriteres. Der er en ting, jeg mere gerne vil have til at tage med. Nu har jeg så mange penge, kattene læser jeg vidt i dag. Jeg plejer gerne at komme til byrådsmødet. Jeg plejer altid at og spørge, hvordan det går med højtalerlægget i byrådssalen og med elevatoren. Jeg vil godt have, I lige spørger om det, og så er jeg fri for at spørge om det næste gang. Ja. Det er et berøvet, at der er ingen kørestol, der kan komme på til byrådsmødet. Den kan selvfølgelig komme ind i elevatoren. Den kan ikke en almindelig rollator derinde i elevatoren dernede. Det er den ene ting. Og en anden ting, det er, at byrådsmændene, de tager sig lave, så vi skal tro, at det var hemmelige møder, de holdt. Hvis I vil have en rest fra gården og sige til byrådsmændene, så skal I se, hvad det er rettet i hvert fald. Ja, det er klart. Det får man faktisk til at spørge om, ældre handicapudvalget skal spare på over 20 millioner. Hvor vil de finde de penge, han har lagt sig, eller hvor vil de finde besparelserne henne? Ja. Det er mere end 30 millioner. Det er fordi, man har ikke pengene, så skal man jo spare, jo. Nej, det er ikke i 13. Nej, det er i 12. Det er ikke 12. Sige, at vi skal i ældrehandicapudvalget, skal vi spare 19,1 millioner. Og vi har også arbejdet med et sparekatalog, og er noget i hus, om vi skal aflevere alle 19,1 millioner, det ved vi ikke endnu, men det er et oplæg til vores budgetseminar her i maj måned, hvor de indgår som forslag, og hvor vi skal hen og prioritere. Og uden at jeg kan gå ned i detaljer, fordi det vil I blive mødt med på vores ældre dialogmøder, som vi plejer at have i, jeg mener det er i august måned, ikke? At der kommer vi jo rundt i alle er det ikke i august? Jo, det er til at gøre sådan her selv, fordi vi faktisk i år har valgt at lægge dialogmøderne sammen med det borgermøde, som er, altså må jeg sige, rigtig, rigtig dårligt besøg. Ja. Vi har valgt at lægge det sammen, for faktisk at få lidt mere synergi i, at vi præsenterer besparelseoplæg. Så det bliver en dag? Det bliver en dag. Ja. Og jeg kan ikke huske, om det er i juni eller august. Og der gennemgår vi samtlige spareforslag, og det bliver jo sendt i høring. Også både i ældreråd, handicapråd og alle de samarbejdspartnere, vi har, der går det til høring. Men det er jo inden for både det specialiserede socialområde, som dækker de unge handicappede, udviklingshemmede og hjerneskade, og så er det på ældreområdet. Så det er jo noget med, bare for at nævne noget eksempel, der er rigtig mange penge i, det er hjemtagning af de her unge mennesker. Og så er det omstruktureringer, som også giver mange penge.
det er ikke sådan, at vi kan gå ud og sige, lige det her område, det giver en serviceforringelse. Det er der ikke lagt op til, men selvfølgelig kan det indebære, at der alligevel kommer nogle serviceforringelse, hvis vi skal spare i medarbejderstaben. Vil det sige, at de unge mennesker, der er i Nyborg på CSV, de skal også tages hjem? De er hjemme hos os fra CSV. Har de ikke? Er de er hos os i dag. Nå. Marianne. Og det har faktisk set rigtig en succes. Nå. De er rigtig glade for at være hos os. De omstruktureringer, der nu er i fuld gang i hjemmeplejen, er det noget, I får mange penge ud af? De afskedelser og det, der kommer, og hvad vil det betyde for de ældre i sidste ende? For det kan jo ikke være rigtigt, at det ikke vil betyde noget. Altså omstrukturering, eller det vi kalder organisationsændringerne, det gælder på... Ja, du kan kalde det, hvad du vil, fordi der er folk, der bliver afskedet nu. Det er på ledelsesniveau. Ja, men det er det også... Ja, men vi må være klare i mailet og sige, at det kan ikke undgås, at der med besparelser også bliver sparet nogle stillinger. Ja, det siger jeg. Det er spurgt om, det var, hvad koster det, og i det hele taget, hvad får man ud af det, og i det hele taget, hvad det må være noget, der betyder noget hen ad vejen. Fordi nu sidder jeg og tænker på, at vores postbude for eksempel, de skal mødes i Kerteminde nu, om morgenen. Er det på samme måde, at hjemmehjælperne samlet skal mødes i Kerteminde, og så derefter køre tilbage til Langeskov og til Munkebo? Ja, jamen, for vi nu ikke tager sådan hul på noget, som vi alligevel ikke kan tage hul på. Hvorfor ikke det? Jamen, det fordi vi ligesom har lagt en proces an på, hvornår vi offentliggør vores spareforslag. Og det er fuldstændig rigtigt, hvad Marianne siger. Det kan ikke undgås, at nogen af forslagene kan mærkes. Men det, vi har brugt som temaer, det er den udvikling, vi har været i gang med de sidste par år. Som, jeg ved ikke, det startede jo egentlig for mange år siden med det her rehabilitering. Men, og det har vi fulgt den trend. Altså det, vi egentlig går efter, det er, at vi siger, vi skal ikke, jo, vi skal også give hjemmehjælp, men vi skal også give hjemmetræning. Vi skal arbejde på, at vi bliver så selvhjulpende som muligt, for at få så selvstændigt og frit et liv som muligt, så længe det kan lade sig gøre. Og den trend har vi fulgt helt ud, altså hvor vi ligesom siger, den vil vi altså virkelig forfølge. Så forfølger vi jo også de her robotter, eller det er alt, hvad der har med velfærdsteknologi at gøre. Fordi vi kan høre, at alle undersøgelser viser, at det er altså noget af jeres befolkningsgruppe, efterspørger, og jeg tror lige pludselig, så bliver det forlangende. Altså, at man, og et af succeseksemplerne, det er den her lille hjælper til støttestrømper. Altså, folk er rigtig glade for, at de ikke skal sidde og vente på, at hjemmeplejen eller sygeplejerskerne skal komme og give en støttestrømpe på, så man med en lille simpelt redskab kan hjælpe sig selv med. Og det er de små win-win situationer, vi faktisk prøver at forfølge. Og endelig så forfølger vi også, det er sådan set egentlig ikke noget, der er så afspejlet i vores besparelseskatalog, fordi det betragter vi ikke som et besparelseselement, i hvert fald ikke endnu. Det kan være, at vi bliver så fattige, vi også skal gøre det. Men vi ser jo også en kæmpe styrke i at arbejde sammen med jer, og sammen med hele det frivillige netværk og hele civilsamfundet. Hvor er det, vi kan få to og to til at blive fem? Og det har I selv været nogle glimrende eksempler på, fordi I har faktisk i flere år jo understøttet nogle af de processer, som vi har været i gang med. Blandt andet, altså det største projekt, vi har gjort, er jo livskraft i seniorlivet, som vi i hvert fald fra vores side betragter som meget stor succes. Men I har selv også afholdt for eksempel kurser i kørsel, de her kørekurser, og vi forfølger simpelthen der, hvor I kan understøtte os, vi kan understøtte jer, og vi kan få to og to til at blive fem. Men nu skal det ikke lyde som om, det bare er rosenrødt det hele, fordi der er også noget, hvor man kan sige, her kan det også mærkes, og det er jo det, der går ind i en samlet prioritering. Og I skal nok få det, inden at det bliver prioriteret igennem. Altså, vi har de første snakke med det samlede byråd her sidst i maj. Der vil de helt åbenbare frugter blive plukket og give os lov til at gå videre med dem. Og så vil de jo selv ellers følge den slaviske vej, ved august, september, og sidde og bade nedrullede gardiner, og
Ja, ja. Ja. Det var for at være på forkant, jeg troede. Ja, men det er i orden, Liv. Det er i orden. Jeg glæder mig til, at jeg kan få hjemmehjælp til at gøre mit badeværelse rent. Ja. Det glæder jeg mig til. Ja. Men det kan jeg ikke. Nej. Det kan ham det andet ikke meget væk på. Jeg kan prøve det. Nej. Men det kan jeg jo ikke lige sådan. Det er jo et visitationsspørgsmål. Ja, men det kan jeg ikke. Nej. Og ved du hvad? Børnene. Ja, vi har. De har jo små børn. Ja. De kan jo altså heller ikke få tid til. Nej. For de går på arbejde alle sammen. Ja. Det kan man altså ikke. Så det kan ikke hjælpe noget, at I siger det der. Skal vi samle op nu? Ja. Det kan jeg ikke. Sidder der nogle ganske få spørgsmål rundt omkring mig? Hvorfor Signe Heiver, du markerede du på et tidspunkt? Ja, men det røg jo spurgt for længe siden. Nå. Røg da spurgt. Jeg vil godt lige sige, at I snakker om det budget, der indfyldes og videre. Vi ved jo nok, at hele budgettet bliver skruet sammen mellem før tandbehandling. Og der er der ikke nogen mulighed for at komme med nogen bemærkninger eller nogen ændringer. Så det er jo for mig at sige, der er det en, ja, en larsut, det der, ja. Med de høringer der, det har vi i Venstre gerne ud som borger i kommunen i hvert fald. Men sådan er det nok været, sådan er det været altid, det kan jeg godt sige, at det er trods alt imellem første andenbehandling, at tingene bliver besluttet. Det er ikke en nyhed, det er jo nej. Ej, så har man vist sige, at langt største altså procentdel af budgettet bliver lagt inden. Ja. Så kom med nu med den borgermøde. Ja, jamen det skal vi gerne gøre. Det skal være før vi er lige hen til borgermøderne nu. Er vi ikke det? Jo, men det er jeres møde, ja. Men, ikke budgetborgermøde. Det er min, det mener vi, det vil være. Jeg ved ikke. Havre. Jamen jeg vil gerne spørge om kommunen fattes penge, siger de, og de gør alt, hvad de kan for at genere borgerne. Og når jeg siger det på den måde, så er det for det, når jeg siger, at der er stadig nogen, som der ikke kan komme på internettet. Så er det lige meget, det er mænd, der vil være hele vejen igennem. De har måske ikke råd til at købe en computer, og de vil ikke lære at bruge en computer. Hvad gør I ved den restgruppe der? Dem skal I da have fat i på en eller anden måde. Er det ikke lige pludselig bare, det kører vi og kører vi, og så lige så har de en efterregning her på renters rente og renters rente på det, de ikke har betalt. Og de er ikke internettet. Hvad gør I med den gruppe? Der er folk på plejehjem, eller borgere på plejehjem også. Måske ude af kommunens altså udstandsøgende, at man har stadig tilhørsforhold til kommunen. Hvad gør I ved den, med dem, som ikke kan komme på nettet, og ikke kan få fat i på nettet? Det er jo en stor gruppe. Du er lidt inde i en fremtidsvision, for vi er jo slet ikke i nærheden af og stille de krav. Så, og jeg ved ikke, hvornår de krav bliver stillet. Det er jeg ikke klog nok. Der skal vi have fat i en fremtidsforsker. Men vi er ikke i nærheden af, at vi siger, at vi stiller krav fra kommunens side, at alle skal være på internettet. Det er vi ikke. Og der arbejdes jo med bare at få dem, som vi mener, der kan i dag, til at kunne gøre det. Og her har vi da store udfordringer, fordi vi har også lavet undersøgelser, der viser, at det er ikke os, der har, men det har man på landsplan, at de unge, som kan alt på nettet, de kan netop ikke vores systemer. Så vi er jo i gang med ligesom at prøve at sige, hvordan skal vi få vores systemer gjort til tilgængelige, at dem, der er rigtig dygtige på internettet, kan bruge dem. Så jeg tror, Harry, at der kan det være, at vi skal mødes om 5 eller 10 år, for det er ikke i morgen, det er ikke, og det er ikke noget af det, der ligger i pipeline i næste år. Det vil så sige, at de bliver ikke sat på gulvet, de bliver så kontaktet med det, vi kan kalde for B-post, altså med brev. Nej, det gør de nemlig ikke. Jamen altså, jeg, det kan jeg ikke give dig et svar på i dag. Altså lige så vel som vi har nogle, når der sker nogle funktionsændringer, altså det havde vi jo lige her for nylig med postkasserne. Der tager vi jo hånd om, at man kan, altså vi går igennem sagerne for at sige, at der er behov for, at vi skal visitere på en anden måde i forhold til at få hentet sin post ved en postkasse, der er længere væk, end den var for et stykke tid siden. Og på samme måde kunne jeg forestille mig, at vi kunne nå til en restgruppe, hvor vi måske må visitere hjælp til det digitale. Men det er altså ikke der, vi er nu, og det er ikke noget af det, der ligger sådan lige i år. Det passer altså ikke, det du siger der. Det gør det ikke. Nå. Fordi her for et par dage siden, der var der en annonce i forbindelse med
affaldværk og så videre i Kerteminde Kommune. Og der var henvist til e-mailadresse. Der kunne man få oplysningerne. Jamen, der, vi er allerede der jo. Så den holder jo ikke, den du siger der. Der kan du få yderligere oplysninger. Nej, der var sgu ikke nogen oplysninger. Nå, godt tænkt på det. Ja, så skriver jeg ned med det samme, for det har jeg ikke kendskab til. Nej, det, men det skal med i helheden. Og det breder sig, det der, hvis vi ikke passer på. Hvad siger du? Jamen, det bliver da værre, hvis vi ikke brokker os. For dag. Ja. Undskyld. Og du har noget omkring affaldshåndtering? Det var netop, ja. Ja, og man skal så bare lige være opmærksom på, at vi har stadigvæk nået det her borgerservice, men stadigvæk kan henvende sig på indtil det næste år. Ja, indtil det ligger i Munkebo, det hele. Nej, det ligger ikke i Munkebo. Det gør det sgu da snart. Bibliotek og hele. Det skulle bare være glad, for det er ikke endelig at indkøbe. Altså, nu kan jeg lige høre, nu begynder det lige at brede sig lidt med det der med borgerservice, det bliver centraliseret. Altså, grunden til, at det var smart med at lægge borgerservice-funktionen ind i samarbejde med biblioteksfunktionen, er jo, at vi i hvert fald i dag har biblioteksfunktioner i alle tre byområder. Og det er jo fuldstændig rigtigt, at man har mulighed for både at gå på borgerservice og gå på biblioteket i forhold til at få hjælp til at bruge en computer eller søge oplysninger på en computer. Og det er også baggrund for, at man netop har de to enheder sammen, fordi at bibliotekerne er dygtige til den del, og borgerservice er jo meget ofte dem, som man har brug for hjælp hos. Så derfor har man set det som en sammenhæng. Men det kræver selvfølgelig, at man skal hjemmefra for at kunne have sin lille annonce med at sige, hov, der er en mail her fra forsyningen her. Ja. Ja. Jamen det, jeg tror nok, at man skal lige så se på det med den borgerservice. Der skal jo se en lidt stor på, fordi hvor mange kommer ind på rådhuset? Hvor mange af jer her har været på rådhuset for de sidste halve år? Ja, det er ganske få, der har været det. Man kan sikkert have en borgerservice gang på, det er jo åbent med bemanding på, at de der kommer til mænd. Nej, sådan var det jo også tid, jo. Hvad? Det er jo ikke noget nyt. Nej, det er det ikke, men selv hvad jeg siger det for. Er det fint, det der laver bibliotekerne? Ja, de skal tage sig noget af det. Jeg har da også haft du hjemme derude, men det er det der sent som i forhold. Bibliotekerne er jo ikke lukket. Har vi mere? Omkring alle de der problemer. Jo, jeg har ikke mere. Ute! Vi skal klare noget omkring det område, her skal vi til Munkebo. Der finder man forventninger, fordi de mennesker, der skal snart vil til Munkebo. Og hvordan kommer vi til Munkebo på Langeskov? Teletaxa. Det er sket godt spørgsmål. Og hvad koster den? Teletaxa. Ja, hvad koster den? Det er så ikke svaret på. Det er samme priser som bussen. Det er samme priser. Nej, jeg tror også, det er 20. Det er i hvert fald 20 for et område. Et område. Ja, det er kun i kommunen. Det er kun i en gang, der er i Kjærlevind. Ja, det er nogle zoner. Ja, tror jeg. Ja. Der er altså også busforbindelse, som går, hvor man så bliver nødt til at skifte jo. Altså der er til Kerteminde, og så skal man skifte til Munkebo. Det synes jeg ikke. Nej, jeg ved godt, det er en stor udfordring, og jeg har skrevet her med busser, at det har i pålæg. Jeg kan jo ikke Ja, vi skal lige høre. Og så var der en passager med, og det var blandt andet, da der var kræmmermarked, og det var så ærgerligt, at nu går der jo ikke busser fra Kerteminde til Langeskov om i weekenden. Jamen, så blev han henvist til en telebus, og det ville koste 20 kroner, blev der nævnt dengang. Ja, og det er sikkert det samme. Ja. Hvis ikke der er meget mere nu, så vil jeg runde af med at sige tak, fordi I kom, og tak for dem, der har ydet noget i foråret. Tak for god kærlighed.